blege lige om lidt, og I bliver automatisk stillet om til ham. Men inden I lige gør det, så har jeg bare lige én ting, jeg vil spørge om. Og det er, om I ikke nok lige vil trykke på linket i chatten. Oh, scam. Det er, om I ikke lige kan trykke på linket i chatten, og lige hurtigt se den her short, og så komme tilbage på streamen, fordi lige om lidt bliver stillet om til Manse. Men skynd jer ind og se den her short, like den og skriv en kommentar. Og ellers så ses vi bare på næste video, om det bliver en short, om det bliver en livestream, eller om det bliver en hel, ja, en video, ikke også? Vi ses på næste udgivelse. Hej, hej. Jeg skynd jer ind og se den der short chat. Jeg sender lige link i chatten et par gange mere. I bliver omdirigeret ind til Manse nu. Hej, hej! Sindssygt, Manse. Nå, er du live nu? Yep. Og jeg kan se, at Mr. Lava, han har skrevet hej. Hej, Mr. Lava. Hej, Mansefan. Hej, Starvi. Hej, Samuel. Hej. Okay, alle sammen. Jeg sidder også bare lige kort med på den her livestream, ikke også? Bare lige for at være sådan lidt moralsk støtte til Manse. Så velkommen til, hvis I vil sige et eller andet vigtigt til mig, så sidder jeg her stadig lige 5 minutter. Så hej alle sammen. Velkommen til streamen alle sammen. Velkommen til streamen. Alle sammen, hvis I ikke har gjort det nu, så subscribe der lige til Manse. Vi skal lige ramme de, skal vi sige 100? Kan vi ikke lige ramme de 100 subs på den her kanal? Det vil altså lige være lidt sindssygt. Manse kan desværre ikke lave custom games, men han kommer til at spille noget helt normalt Fortnite, og det bliver virkelig, virkelig sjovt. Men jeg skynder jer lige at trykke subscribe til den her kanal. Det er gratis, og koster absolut intet, så gør det da lige. Yep. Og jeg kan desværre ikke lave custom games, så lige nu bliver det bare solo. Hvis de har nogle spørgsmål, så skriv det gerne i chatten. Må jeg joine? Vi kan godt have nogen til at joine. Hvem vil gerne joine? Skriv jeres navn i chatten. Okay, jeg har ramt 40 abonnenter allerede. Sindssygt. Okay, ja, det kan vi godt gøre lidt bedre. Kan vi ikke lige komme op på i hvert fald 50? Øj, skal jeg prøve at acceptere alle mine friend requests? Jeg har ja, 96. 50 tops, det kan vi godt lige gøre. Vi inviterer ham her. Vi tager imod ham her. Vi tager imod ham her. I kan desværre ikke være med til at tale, på grund af, at vi er nødt til at få jeres forældres tilladelse. Okay, den næste requester til at join, de kommer an. Okay, jeg får mange friend requests. Okay, det bliver Hugo, der kommer med. Okay, alle sammen, tryk ready op. Manse, jeg står til fan, mange tak. Hey, Jode og Jade. Oh, ups. Jeg kom til lige færdig. Okay, jeg inviterer jer lige igen. Nå, Manse, jeg hopper nu, men mega god stream til dig. Ja, skriv alle sammen til, Starvi. Okay, alle sammen bare request til at join en party, okay? Jeg inviterer jer. Vi slår lige det her copyright-lyd af her. Sådan der. Okay. Kan du add mig? Jeg adder faktisk alle. Så hvis de bare tager det, jeg... ham her, han vil gerne ind. Ham her, han vil gerne ind. Ham her, han vil gerne ind. Og ham her, han vil gerne ind. Okay. Okay, nu har vi lige en for meget. Vi kigger lige ham her. Okay, sådan... Nej, vi skal ikke spille Team Rumble. Sådan... Nej. Battle Royale. Hvordan kan man ændre det til Battle Royale? Jeg er virkelig noob til det her. Play. Sådan der. Okay. Er det meningen, man ikke kan høre dig? Nej, det er ikke meningen. Man burde meget gerne kunne høre mig. Kan du have mig med Frosty? Ej, cool.
kan lave fashion show. Jeg har ikke custom koder. Jeg skulle være med. Samuel, du kommer med næste gang. Okay, hvis jeg accepterer bare lige her. Okay, alle sammen took ready. Okay, jeg får mange friend requests. Du kiggede mig, det må du undskylde, Luffe. Okay, vi kommer altså ind i et game nu. Men kan du ikke bare bruge creative map til fashion show? Nej, fordi man skal have en custom code for at putte jeg ind i custom, eller hvad hedder det? Creative mappet. Ellers skal jeg invitere alle sammen til et party. Jeg tror, der er max på, hvor mange man kan være i et party. Jeg tror i hvert fald ikke, man kan være 29. Så det bliver lidt svært. Øv, ja, jeg er ked af det, Sofus Gaming. Okay, vi har ramt 50 subs, hvor det vildt. Mange tak for alle dem, der subscriber. Hvis I ikke har gjort det nu, så må jeg meget gerne gå ned og klikke på den røde subscribe-knap. Eller jeg tror, den er hvid nu, faktisk. Gå ned og klikke på den hvide subscribe-knap. Man kan være 16, okay. Vil du være? Så prøver vi næste game. Så tager vi fashion show. Kan nogen, der kan sende en kode i chatten? Må jeg være med i næste game? Alle må være med i næste game. Vi har 16 pladser til næste game. Men først, lad os lige se, om vi kan vinde det her game. Okay, vi lander hernede, kan jeg godt se. Hvordan er jeres dag været? Kom så, Mantle. Okay, der er mange, der vil join mit party. Det er da helt sindssygt. Jeg har 106 friend requests. Jeg spurgte dem ind, men du tog den ikke. Der er så mange, der sætter dem, at jeg slet ikke kan nå at sætte dem alle sammen. Jeg skal nok tage dem alle sammen senere. Okay, jeg kom bare jeg automatisk inviteret bare ham der til partiet, så det var lidt en fejl. Lad os lige få den her gun her. Nu skal jeg se, hvor pro jeg er til Fortnite her. Okay, så tager vi minis. Må jeg være med i næste stream med bagud? Jeg tror bare, det er mig, der er bagud, faktisk. Fordi at den er ultra low latency. Det betyder, at der næsten ikke er noget delay. Så den burde overhovedet ikke være bagud. Okay, der var lige en der. Oh my god, man er hurtig med den her. Okay, så hvis I gerne vil være med, så husk at subscribe, og så inviterer jeg til næste party. Og add mig som ven. Og jeg skal nok acceptere alle mine friend requests lige efter det her game. Det kommer til at tage uendelig mange venner på Fortnite efter det her. Okay, der er bare en, der er landet hele vejen derover. Det er altså ikke så smart. Okay, har subbet mig. Vær mod, please. Samuel, du skal være på et par streams, før du får mod. Oh my god. Hello, hvad så Bertram, velkommen til streamen. Bertram, du får lige mod, på grund af, jeg kender dig. Nej, det kan jeg ikke engang lige nu. Det er lidt irriterende, okay? Men lad os, hvis I gerne vil være med i næste game, så husk at subscribe. Okay, jeg går lige hurtigt i en kone, og så er der lige Bertram som en mod. Okay, hele min skærm er bare fyldt. Det er sindssygt det her. Jeg er inde i skærmen bare fyldt med friend requests. Bertram, jeg kan ikke... Okay, jeg kan ikke give dig den grund lige nu. Bertram, jeg skal nok give dig det efter streamen. Er nogen af jer, der har en A, og så giv mig lige en, okay? Okay, jeg får bare mange friend requests lige nu. Det er helt sindssygt. Du skal acceptere mig, jeg hedder F3 et eller andet. Jeg skal nok acceptere dig lige om lidt, efter det her game. Hvis I tror, jeg vinder, så skriv lige et i chatten. Okay, vi har ramt 55 subs nu. Det er crazy nok. Gå lige ind og like den nyeste short, hvis I ikke allerede har gjort det. Hvad?
Drenge og piger, hvis vi nu, når Starvi kommer tilbage, ikke? Så siger vi bare alle sammen, hej, hvad skal vi sige? Skriv lige i chatten, hvad I synes, vi skal sige til Starvi, når han kommer tilbage. Hej Adrian og Alec, det må være Adrian. Hej Adrian, velkommen til streamen. Vi er lige så godt bare lade folk komme ind i partiet nu. Bare jeg vil kysse til at join, så kommer jeg ind i partiet. Okay, der er mange. Du har pølse, skal du sige, så starter vi. Kaffe mod, hvis jeg kan ikke lige læse det der. Kan du acceptere min friend request? Jeg skal nok acceptere den efter det her game. Okay, vi har Sweaty Sofus, han har joinet, og vi har bare så mange i det her party, kan jeg se. Okay, Samuel vil også gerne joine. Samuel, du får også en vej til partiet. Hej. Kan jeg godt lide min skin egentlig? Det skin har jeg brugt alt for mange penge på lang tid siden. Okay, vi fik lidt chok splashes. Lad os lige poppe dem her. Alle sammen kom herover. Okay, lad os lige se, ham han har brug for det. Okay, vi har to shotguns. Det er ikke lige så smart. Okay, det hedder FTJ3300. Okay, det er godt at vide. Okay, så næste vi skal gøre, det er, at vi skal finde personer. Og det bliver egentlig ret svært, på grund af, der er kun 62 tilbage. Men, jeg har lyn, så jeg skal nok vinde over dem alle sammen. Du har ikke saks min. Jeg ved ikke lige, hvad du mener med, at jeg ikke har saks din. Jeg hedder August Morten. Okay. Det er godt at vide. Jeg accepterer alle mine friend requests lige efter det her game. Jeg kan mærke, det bliver lidt... Det gør lidt ondt bagefter, kan jeg godt mærke på mine friend requests. Men det finder vi lige ud af. Okay, og tak for lyden. Jeg har allerede max, så det er helt fint. Ja, du kan lige få nogle med chalk splashes for det der. Okay, er der stadig ingen, der har nær jer? Hvis du vinder, giver jeg dig noget fra shoppen. Okay, Lara. Det er sygt, eller så er jeg nødt til at try hard nu. Okay, der er nogen, der har nager. Mange tak. Det er så virkelig sødt. Mange tak. Lad os lige finde en god emote, vi kan danse med dem. Lad os se her. Nej, den. Nej, jeg vil ikke have den her pickaxe. Hvordan fjerner jeg den? Og her er jeg. Et eller andet. Ja, kom nu. Ja. Lad os se. Okay. Jeg hedder Alfred. Hej Alfred, velkommen til streamen. Jeg har sendt dig en accepteret. Mange tak. Jeg skal nok acceptere den lige efter der. Okay, lad os hoppe i en bil alle sammen. Har alle en bil? Ja. Okay, så en eller anden hopper i den der bil. Vi skal have en sejbil. Ja, den der, det er fint. Okay, hop op på bilen alle sammen. Okay, bare kør videre. Se, nu kører vi direkte over og henter. Faktisk, lad os køre herover. Kan vi køre herover, så får vi lige den der. Nej, det kan vi faktisk ikke nu. Lad os bare gå herover. Sorry. Altså, bare kør derover, hvor vi er her, vi skal hen. Jeg kan høre, der bliver skudt herover, så lad os bare gå derover. Okay, lad os lige se, om vi kan ramme lidt her. Åh! Crack, et liv. Okay, der er en, der er lige der. Godt team. Jeg ramte en. Jeg dræbte en. Okay, jeg er ude af skud. Jeg er nødt til at få noget skud. Kom om lidt, du bestemmer selv. Okay, Adrian. Mange tak. Jeg er nødt til at tage den her, på grund af den har 28 skud. Skud, okay, der er skud der. Jeg har brug for AR skud. Det er ham her, han er rigtig. Han er rigtig god. Mange tak. Husk at subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Det hjælper min kanal virkelig meget. Jeg har lige oprettet den her kanal. Mange tak. Jeg splitter dem lige her, så I kan få nogen.
Og der. Okay, jeg er klar nu. Jeg rammer den sidste bagle. Ja, det gjorde jeg. 24 ud. Fik ham. Jeg er ikke ud til at stave ordentligt. Det er helt fint. Du er bedre end mig til Fortnite. Ja, tak, tror jeg. Jeg ved ikke, om du er dårlig til Fortnite, eller du er god. Jeg er faktisk lidt ligeglad, hvor god du er til Fortnite. Jeg synes, det er sjovt at spille med alle sammen. Hej, Thorsen. Velkommen til streamen. Og okay, nu hopper vi op her. Lad os lige se. Sådan der. Så dræbte vi altså lige ham. Okay, så vi har en hel masse. Jeg tror faktisk, vi vinder det her game. Det vil faktisk være vildt. Så får jeg en gift for item shoppen. Vi vil spille squats, efter det her spiller vi fashion show. Så det bliver mega fedt. Jeg håber, I har lyst til at være med. Okay, så vi hopper lige herop, og så får vi lige et overblik. Lad os se her. Hvor er der folk? Vi har brug for at finde folk, team. Du får en dans af mig. Okay, mange tak. Altså, I kan jo ikke rigtig gifte mig, når vi ikke har været i 2 dage. Men I behøver altså ikke at gifte mig. Jeg er glad bare så længe, I ser med og subscriber. Det ville altså være mega nice, hvis I skal subscribe. Nice kill, mange tak. Okay, så vi hopper over på toget nu, kan jeg godt mærke. Oh, nej, det gør vi ikke. Okay, jeg ved ikke lige, hvad teamet laver. Lad os bare lige hoppe herover til vores team, fordi de har nok mere styr på det her end mig. Okay, lad os gå ind herover. Vi tager den der medaljon. Jeg er lige glad, hvad I siger. Vi skal have medaljonen. Team, kom alle sammen over efter medaljonen. Jeg kan manse. Okay. Hvad er teamet? Teamet består af mig, Fem, Hugo, Banana og Herbert MC. Det er altså et mega sindssygt squad. Jeg kunne ham også godt. Jeg ved ikke lige, hvad du mener med det. Hej Maurits, velkommen til streamen. Og vi nakker lige ham her. Det er jo bots dem her. I behøver så ikke at give mig noget, fordi det er bots dem her. Jeg skal klippe ham. Okay, vi fik en. Okay, godt squad. Det er helt fantastisk, den måde I spiller på. Bare bliv ved. Nu går vi altså over og nakker den der medaljon. Den er vi altså bare nødt til at have. Havde han egentlig en bedre shotgun? Det vil jeg egentlig gerne lige vide. Nej, det havde han ikke. Okay, lad os se. Ja. Okay, vi tager lige den her. Og så tager vi lige, om de andre har nogle gode shotguns. Den her person havde en shotgun. Nej, jeg vil ikke have din shotgun. Du må gerne beholde din egen. Okay, der er en, der har en motorcykel. Men det er en random gift. Okay, men du kan jo ikke rigtig gift mig endnu. Jeg ser en person! Team! Person! Der er en person herovre, lad os skynde os over og nakke ham. Okay, der er et helt team. Okay, jeg løber bare derover. Jeg tror godt, jeg kan tage dem helt selv. Men I må meget gerne hjælpe. Okay, hvis jeg kunne finde noget at bygge lige nu, så havde det været nice. Men i mindste er jeg bedre end Starvi, det må jeg så ikke sige til ham, men jeg er bedre end Starvi. Okay, vi fik en! Okay, vi fik 2! Det er sindssygt det her! Vi dropper virkelig mange kills. Og ellers lige nakke ham her. Lad os se, ham er han rent faktisk rigtig, tror jeg. Okay, vi fik ham. Hvor vildt. Okay, teamet, vi klarer os bare vildt godt lige nu. Okay, løb.
Okay, så fik vi ham der. Accepterer jeg hedder FT. Jeg har fødselsdag om 6 dage. Mit navn er Ronny. Velkommen Ronny, og tillykke med fødselsdagen om 6 dage til dig. Okay, jeg tager sådan en der Rift. Vi skal have medaljongen. Det var mit mål fra starten af, og vi vil altså virkelig gerne have den der medaljon. Okay, jeg ser dem. Og mit team er med mig. Team, hvad laver I? Fuck! Der er no way, det der er lige sket. Ej, nej, vi er nødt til at vinde. Insisterer. De er lort, dem her. Hvor mange kills har jeg? Jeg har 13, og mit team, det er 8, 0 og 1. Nej! Det er stream snipers. Hvordan kunne I finde på det? Ja, stream snipers, giv mig tilbage til mit hold. Okay, jeg fik min ven reboot card. Skyd! Hvad laver I? Hej Emil, velkommen til streamen. Må jeg spille med dig senere? Hvor mange kill har du? Flot hop, tak. Please, kom og hjælp mig team. De kidnapper mig. Nej! Det er ikke særlig sødt, stream snipers. Nej! Og jeg har en genial idé, Herbert. Ja, skyd! Ja! Var du god! Okay, så det du skal gøre, ikke? Det du skal gøre, Herbert. Du går ned og tager min reboot card, og så løber du bare så meget du kan hele vejen herned til det her sted. Død også, det er ren bots. Yep. Præcis, du går bare ned og henter min reboot card. Så løber du direkte hernede til båden. Ja, der, ja. Man kan ikke høre dig i Fortnite. Nå, ja, det ved jeg godt. Nej, Herbert. Der, du kan bare rest. Yep, så bygger du bare bygger op. Du er så god, Herbert. Hop, ja. Ja, præcis. Så vinder vi lige mod de sidste. Kom så, du har den, Herbert. Ej. Oh. Jeg bliver ved, og så... Ja. Bare løb! Løb! Herbert, bare kom med alle dine ting. Han er et liv, altsom jeg har ham. Har du auraskin? Ja, jeg har auraskin. Pizza eller burger? Jeg kan bedst lide pizza. Herbert, det er så synd. Okay, du har den. Du er sindssyg. Banana, han går bare helt crazy lige nu. Kom så, Banana. Bader. Han er bader! Jeg bruger vingerne. Fantastisk. Okay. Perfekt. Bare brug boost. Ja. Præcis. Du er bare så god. Okay. Ja, tag big shielder. God idé. Hop i bilen. Ja.
Det var måske lidt dumt af mig, det chat. Har du crystal skin? Jeg ved ikke, hvad crystal skin er for et skin. Og hvis du vinder den her Hugo, eller nej, banana, så er du sindssyg. Kan du manse? Off stream, det finder jeg lige ud af. Det finder jeg lige ud af. Okay, ja. Du er så god. Og altså, det du skal gøre, det er, at du skal holde dem imens de kommer op. Jeg har engang været en lille Fortnite coach, ikke? Ja, så skyder du dem. Ja, nice! Okay, så får du hans healing. Få hans healing. Ja, nej, ikke dans. Bare nakom. Ja. Præcis, og så vinder vi det her game. Vi tror på dig, banana. Nej! Han rebootet! Du kan ikke tage vores reboot. Du er nødt til at gå ind og finde healing. Gå ind i den der, lad mig se, hvad har vi? Brawlers Battleground. Okay, du bliver bare i zonen. Bare bliv i zonen. Nej, du, det der, det kan du ikke nå. Ja, gå ind i huset. Der kan være, der er healing derinde. Stormen skader 5. Ja, præcis. Det er derfor, jeg ikke vil have ham til at gå derud. Banana, der er meget pres på. Hvis ikke du vinder den her, så kan det være, at jeg ikke får noget som helst ud af, at jeg får overhovedet ikke noget ud af at spille det game. Eller andet end et win. Eller 13 kills og lidt levels. Men altså, hvem vil ikke have en gift? Ej, men altså, I behøver faktisk ikke at gifte mig. Jeg er lige ligeglad. Ikke spille alle dine match. Du er bag ved en sten, så det kan ikke skyde dig. Okay, du kommer faktisk tæt på mit reboot card. 113 meter. Og lad os lige håbe, zonen går den der vej. Chat, skal vi ikke lige... Nej! Okay, den lå mig ikke acceptere, Laura. Kig i item efter gamet, okay. Okay, hvis du vinder den her banana, så er du sindssyg. Jeg skal spise nu, men må jeg være med senere? Det må du vildt gerne. Jeg tror også, Starvi, han vil gerne spille med nogen. Eller også lave custom senere. Okay, se om du kan finde healing egentlig. Okay, du hører dem. Pop, sløbhavl. Er der sløbhavl bag dig? Og løb. Du kan ikke, du overlever ikke. Nej, mine ting! Ej, det var altså godt spillet. Det må man sige. Godt spillet. GG alle sammen. Okay, skriv jeres navn i chatten, så jeg kan acceptere jeres friend requests. Okay, vi har mange i partiet. Jeg finder lige et map her. Der er altså ikke mange pladser. Accepterer mig. Philip den seje, okay. Okay, der er altså ikke nogen, der hedder det. Streamer vi stadigvæk? Yep. Hej Starvi. Hej mand, der stream. Hej Pølse. Hvorfor kalder vi dig pølse? Der var nogen, der havde chatten, der sagde, at jeg skulle kalde dig pølse, når du kom tilbage. Scam? Ja, det er totalt scam, og det var ikke min idé, at der var nogen, at vi skulle kalde dig et eller andet, når du kom tilbage. Okay, jeg vil gerne lige høre, hvem er det, der bad om at kalde mig scam? Scam? Okay, skal jeg redirect tilbage til dig, Starvi? Ja, hvorfor ikke? Okay, du skal lige add mig ind i din... Jamen, jeg tror bare, jeg har gjort til alle. Jeg kan lige tjekke. Det har jeg også, nemlig. Lige se, hvem har jeg som moderator?
Kan jeg lave retningslinjer til min kanal? Ja, så til chatten? Ja. Ja, det kan man godt. Kan alle gøre det? Det tror jeg. Hvis de avancerede ting på. Aha, det vil sige. Jeg hedder August Morten. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fik det til. Men skal du være med, Manse? Ja, jeg vil gerne være med. Okay, jamen så laver vi custom games igen, tænker jeg. Ja. Why not? Nå, jeg opretter lige det der, Jeg er allesammen on ready. Jeg lever partyet her. Okay, så nu er det tid til Starby, han skal spille nære nu. Det er det nemlig. Jeg går live lige om lidt, så lige nu har jeg faktisk sådan lidt insider-viden. Om at jeg lige om lidt går live. Ny uge, ny stream, part 2. Yep. Og jeg har altså fået lidt mange venner af det her, kan jeg godt mærke. Hvorfor danser du Never Gonna Give You Up, eller hvad? Nej, det er ikke Never Gonna Give You Up. Den hedder Steady. Jeg ved ikke, hvad lyden er, på grund af, jeg har ikke lyd til. Classy, Moosey, Ratchet. Nå, du kan omdække nu. Okay, det gør jeg. Lad os se. Vi går herind. Manage. Hvordan var det præcis, man gjorde det igen? Er det her? Redirect. Jeg sværger, det var her. Det er et lille skærm, hvis det er. Ja. Prøv at gå ind under the customization. Ah. Og så rulle ned. Men kan du ikke redirect? Det kan godt være, du ikke kan. Det burde alle da kunne. Yes. Lad mig lige se her. Jeg går i hvert fald live nu, det er lidt lige meget, Manse. Ja, jeg sender jer alle sammen over lige om lidt. Hej alle sammen. Alle sammen går på Starvis stream. Velkommen til. Sidder der nogen i chatten? Velkommen til. Hej til alle sammen. På den her stream kommer vi til at spille Fortnite. Så hvis du skal være med til Fortnite, så skynd dig om Fortnite. Skynd dig om Fortnite. Let's go. Vi er ikke live endnu. Hej alle sammen. Er vi live? Hej. Skriv lige ind i chatten, hvis vi er live. Jeg vil gerne lige vide, om vi er live. Hvis vi er live, så velkommen til livestream. Velkommen til i hvert fald. Velkommen til et... Okay, jeg ser nogle nettaller. Velkommen til den her stream. På den her stream kommer vi til at streame noget Fortnite. Custom Games. Og jeg skriver lige koden i chatten. Vi er gået tilbage til den helt klassiske kode. Nemlig... Kodestar. Vi må I joine. Det må I alle sammen. Så skynd jer ind og åbne Fortnite, hvis du skal være med. Velkommen til alle sammen. Velkommen til... Subscribe til... Må være med i partiet, desværre ikke, Corys. Vi kommer til at spille custom games, hvilket vil sige, at alle jer derude, I kan være med. Undskyld et timer. Product, hvis du ikke sker igen, så gør det ikke noget. Hvis det ikke sker igen, så gør det ikke noget. Sådan der. Og det er egentlig mærkeligt, at jeg kan redirect, men det går nok. Ja. Nå, chat, skynd jer ind på Fortnite, hvis I skal være med til Fortnite Custom Game her på kanalen. Ja, tak. Jeg er Bertils bedste ven. Hvad mener du, tre ven? Hvem er Bertil? Subscribe til Starvi. Enig, Iber. Enig. Hej igen, Loke. Skal du være med til noget Fortnite Custom Games igen? Det er Jonas bandet. Jeg har rapporteret ham, ja. Desværre. Eller, det er ikke desværre. Det var fair nok, han blev det, så. Jeg nåede bare ikke at... fik gjort det ved dig, så ved jeg, at du er sådan en hyppig bror. Bertil, kan du forklare lidt, hvem Bertil er? Jeg kender en, der hedder Bertil, men jeg skal lige vide, om det er ham, Bertil. Hej, Judah Jade. Hej, Anja. Din frysepizza skal lige være færdig. Perfekt, Loke. Okay, chat, jeg stopper stream nu. Gå ind på Starvis stream. Hej.